Så er vi sgu landet i Los Angeles, og det er et stort kaos, mand. Der bliver dyttet og fartet. Og så skal vi bare lige finde vores bus. Hvad det er for en, vi skal med. Men ikke hernede, vi tog den sidst derovre. Sygt mange mennesker, mand. Ja, vi skal derned, ikke? Vi har ikke fundet vores bus endnu. Det er et stort, det er værre end, det er værre end Thailand, det her. Så er vi kommet på Bates Hotel Motel. Det ligner noget fra American Psycho, eller Psycho-filmen. Og en skodpool hernede. Så har vi en Taco Bell lige dernede. Bum, der. Der kan man jo godt spise morgenmad jo. Downtown LA derude. Så det er US det her. Det er sgu US. Så er vi kommet til Gold's Gym, Venice Beach, California. Solen skinner, og det er lækkert vejr. Så ja, ligger lige derovre, så der vil vi gå ind og træne nu. Det bliver top dollar nice. Det kan noget. Ja, så går vi her på Venice. Masser af gøjlere, hustlere, og hvad der ellers er her. Muscle Beach. Chal. Der er godt gang i den her på Santa Monica Pier. Nu har jeg været herude 3 gange. Og folk skal have taget billede ved den der. Det er det helt store turistattraktion herude. Der er proppet med mennesker. Åh, shit. Der var lige et trin. Der er gang i business. Vi er tilbage på Venice Beach Boardwalk. Koppet helt ude fra... Ja, man kan ikke engang se den derude. Det er langt. Vi har gået mange kilometer. Og vi går endnu. Vi går, og vi går, og vi går, og vi forbrænder, og vi forbrænder. Så der skal altså noget mad ind. Der er godt gang i den hernede. Alle de hjemløse er stået op, alle dem på svampe og LSD, stoffer, de er vågnet. Der var helt tomt her kl. 10, nu er der altså proppet.
Alle vil sælge noget, alle vil tjene penge. Men vi kan jo ikke hjælpe alle. Vi er jo ikke rige. Så er det. Her der hænger folk bare ud, spiller lidt basketball, tennis, calisthenics. Det her sted, det tiltrækker alle mulige mennesker. Der er dog ikke så mange, der træner nede på stranden der, men der er gang i gymmet herovre. Sådan er det, når man har solen. Det er ikke ligesom hjemme i Danmark. Kold, mørk, gråt og vådt. 8 måneder om året. Sådan er det ikke her. Her der kan man lave calisthenics. Her der er nogle amatør bodybuilding stævner med Joe Ryder, the father of bodybuilding. Og så er der muscle gym her. Koster vist $10. Og træne der. Det kan også noget. Så hyggetræner man bare. Eller sætter sig herover og kigger, slapper af, nyder det. US Outlet, der er Under Armour dernede, kan jeg se. Det er perfekt, mand. Nu skal vi altså shoppe lidt her. Lad os håbe, det er billigt og lækkert. Fordi det kan vi lide. Det kan vi lide. Jeg starter i hvert fald ind i Under Armour. Og så skal jeg finde en Puma. Så er der blevet shoppet. Det er sindssygt så billigt der er herinde altså. Det kan de altså. Man betaler formue for mad, og det er pisse dyrt, men tøj, sko koster ingenting. Det kan i hvert fald godt svare sig. Køb min fly, og så kom herover og handle. Så vi kørt op mod Hollywood-skiltet. Nu skal vi hike helt op til den, se om vi kan finde den deroppe. Det bliver til gengæld meget fedt, tror jeg. Lave noget andet end at bare rave rundt nede på stranden. Så. Vi har lang vej endnu for at komme op til det Hollywood-skilt der. Der ligger en, hvad er det der med? En gammel skateboard? Eller er det bare sådan en til vand? Der er altså en tof stigning. Men det er det her, vi kan, ikke? Vi er outdoor people, ikke? Jo. Så er det bare deroppe af. God stigning. Det er derovre, man. Det er god cardio. Åh, oh, ja, det er ikke engang så langt. Det ligger lige deroppe. Ligger lige derovre skiltet. Lige. Vi skal helt op til den mast,
Men vi skal hele vejen udenom. Op ad det bjerg. Så begynder man at kunne se byen, men vi er ikke oppe endnu. Hov. Syg udsigt. Vi er næsten oppe nu. Det har jeg jo sagt flere gange. Jeg prøver lige at se en udsigt. Vi er snart oppe. Vi går stadig. Så langt, så godt. Vi er ikke oppe endnu. Vi skal helt derop. Derop. Jeg prøver lige at tjekke udsigten. Det kan noget. Så er vi snart oppe. Prøv lige at se en udsigt. Flyene derude, der lander i Los Angeles. Shit, mand. Vi skal stadig op på toppen. Det er... Jeg ved faktisk ikke. Det her, det hører selvfølgelig også til Los Angeles. Men hvor vi lige er her, det ved jeg ikke. Fordi hovedbyen er nede på den anden side af bjerget. Men her, der er altså også et eller andet. Det ser fedt ud. Endelig op på toppen, så kan vi ikke komme højere op. Santa Monica flyvestation dernede. Det er den ene side bjerget. Kommer vi over på den anden side af bjerget. Så har vi Venice Beach dernede. LA Downtown derude. Ah, langt ned. Ah, rigtig langt ned. Det tager 2,5 timer i godt tempo at gå op, så... Så i dårlig form, så tager det måske dobbelt så lang tid. Så er vi tilbage i Vegas. På Circus Circus. Kæmpe hotel. Men billigt. Det må man sige. Butikker, restauranter, gaming. Helt Tivoli. Over det hele. Det kan noget. Men der er også mange mennesker. Og helt Tivoli derinde. Adventure Park. Tatoveringer. Is. Shops. Gym. Kommer vi ned til gamblingen. Spille. Wedding chapel. Du kan blive gift her. Masser af merchandise. Der er gym. Shops. Jamen, der er det hele. Der er alt. I Vegas, der finder du det. Så er vi på vej over. Der er et lille fitnesscenter. Sidst var der nogle rimelig fine. Der er selvfølgelig ismaskinen. Det er meget amerikansk. Første gang vi var her, der tog det en krig at finde det her. Ingen gang medarbejderne vidste, hvor det var. Så fitness? I don't know. Og det er herinde. Det er fint. Det er fint. Så... Det prøver vi lige. Hvorfor kan det ikke? Kom nu. Sådan. Udmærket lille gym. Man lige skal røre sig. Flot fyr. Det er sgu fedt nok. Jeg tager lige en træning. Så er vi stadig inde på hotellet. Så er der bare
den ene shop efter den anden. Burger King og... Det er bare hotellet. Så er der 30 andre madboder. Det kan altså noget, du. Vi har gået i, det ved jeg ikke, 20 minutter og en halv time inde på det her hotel, og det fortsætter bare i en uendelighed med butikker, Apple Stores, Louis Vuitton, Ralph Lauren, Lacoste, Michael Kors. Jamen altså, det er for sindssygt jo. Shit, det er vildt, mand. Jeg er gået ind på Caesars Palace her. Altså, hotellerne de er så gigantiske, så du fatter det slet ikke. Det herinde, der er jo de dyreste butikker. Louis Vuitton, Ralph Lauren. Der er Hublot og... Ja. Du skal have den helt store pengepung med her, du, hvis du skal handle. Det koster. Det koster det her. Nu skal vi se noget springvand her. Ud for Bellagio, eller hvordan man nu udtaler det. Det var egentlig meget fedt med en suite deroppe på toppen. Det glæder vi os til at se. Det kommer alligevel rimelig højt. Så er vi taget i Powerhouse Gym i Las Vegas. Lille, kompakt, rough center. Dem der er den ene dame har vundet Miss Olympia. Hun er deroppe. Og hendes mand har været med i Mr. Olympia flere gange. Og er bare smidt maskiner ind. Det er et kæmpe center her i Las Vegas. $20, så er det med steambad og sauna, og der er svømmepøl og det hele. Mega stort. Kæmpe. Ja, det er sgu et nice center det her. Shit, der er mange maskiner, mand. Hvor fanden har jeg ikke set det noget før? Jeg har altså været her 3 gange nu i Vegas. Og så til den pris, mand. Det er meget billigere end det andet. Det er halv pris i forhold til de andre.
Så er vi nået frem til vores sidste hotel, og det her det ligger i Inglewood. Det er pænt nederen, men det er billigt, der er wifi, der er tre senge, og vi er tre voksne. Det ligger lige midt i Inglewood, og det er vist ikke et sted, man bare sådan lige fiser rundt, tænker jeg. Så derfor så kører man i bil. Det er vores lækre balkon. Ser det ikke meget hyggeligt ud? Ja. Skider med det. Vi skal bare sove. Og så er det videre. Okay, det her der, så bare vi er så landet i det hut nu. Jeg får også lidt nøgleren på nu. Det er altså tøft nok. Men sådan er det. Det er, hvad det er. Hvad med her? Nå, kan man komme ned den vej?